Blood, Redlands, and a Fakta shopping cart. Pretty deadly. Out here in St. Jørgens. Men nu er jeg tilbage. Wow, wow, giv en cykel. Oh. Nu er jeg upopulær. Jeg er da ligeglad. Fuck that shit. Men jeg er lige med på tanken. Hent mig nogle deadly møgungs. Og så har jeg så, altså mor Inge, hun var sådan lidt, hun tænkte i går, at jeg bare skulle have noget jolly cola, ikke? Så det er det, hun har købt til mig. Det er også nemlig okay, men det er jo ikke ekstra, vel? Så ja, jeg skal bare knæppe nogle smøger. Og så jeg regner med lidt Mortal Kombat senere, og forresten, I skal lige have en update fra i dag. Ham der møgeunge, jeg fortalte jer om i går. Hov, kom lige en bil og larmer. Ej. Skal vi lige filme den? Ha. Ah. Som om han tager anklage mig. Han kan jo ikke noget i retten. Nå, hvordan så? Ham der, jeg fortalte jer om i dag. Ham der, nej i går. Ham der, Nemanja hedder han. Han gik her møg i dag. Men han skulle lige vise nogle skills. Vi skulle spille noget høvdingbold eller sådan noget. Sådan noget, du ved, hygge, kom sammen. Sådan noget. Der ikke var så deadly, så og han havde åbenbart været noget overhovedet i håndbold. Okay, okay. Så tænkte bare, ah, man skal lige passe på, det kan være, at han skyder arme og ben af en og sådan noget, og ændrer blødning og sådan noget, skal man passe på. Ah, come on. Altså, han ramte græsset rimelig hårdt et par gange. Men det var så også det. Så fuck ham, ikke? Men jeg skal faktisk til at komme ind af min dør lige om lidt, så jeg tror lige, oh, nej, venligt, der er faktisk lige en ny historie, jeg skal have. Der var hjemme hos nogle mates i går. Så fandt jeg, så lige så var der brand i opgangen. 124 St. Jørgens Park. Pretty deadly. Så med mor Inge ringede lige til mig og sagde, hello, you there? You there, Martin? Så sagde han bare, at der var noget brand i opgangen. Bare lige så, jeg ikke blev overrasket over lukken. Jeg troede, der stadig ville være ild, da jeg kom hjem eller sådan noget. Så jeg bare skulle kæmpe mig igennem. Through fire and flames og sådan noget, ikke? Men her der er noget køkkengrej, der er brændt af eller eller andet. Det kan også være, at det er en højtaler, der bare spiller møghøj, så lige pludselig kommer bare flammer ud af den. Who knows? Men nu er vi her. 124. Throw some of this on it. Men jeg smutter. Sign out, DFL. Del det. Like, subscribe, alt det der. Og vi ses i morgen. Peace.